Mobilisering, propagandasmodning eller skal gadebilledet bare gøres smukkere? Så et godt sted at starte og tage en håndfuld klistermærker i lommen og en god ven under armen. Historisk har der altid været kamp om gadebilledet. I dag er det blevet nemt med klistermærker, som bruges til at sprede budskaber om forandring, organisering og skabelse af frirum. Højreradikale fascistiske grupper bruger også graffiti, plakater og klistermærker til at fremme deres propaganda. Når dette viser sig i organiseret opsætning af klistermærker og plakater, imødegår vi dem ved at fjerne og overklæbe deres propaganda. Med vores egne klistermærker kan vi dække deres had og samtidig give et modsvar. Klistermærkeopsætning er en måde at vise hinanden, at vi kæmper samme kamp, som vi måske ikke kender hinandens grupper og affilierede. En måde at omforme gadebilledet fra et kapitalistisk hav af reklamering til vores egen gade, vores egen by, hvor vi bestemmer, hvordan der ser ud. Tips til klistermærkeopsætning. 1. Tænk over, hvor du smider det op. Går du efter at dække hele områder hurtigt, er det måske bedst at holde sig til elbokse og lygtepæle. Er målet specifikt, så tjek om der er kamera i butiksruden, eller om der er folk, der holder øje med dig. 2. Er en god snak med, men løber tør, før man tror det. 3. Du finder klistermærker i din lokale venstreradikale kulturhus, bogcafé, ellers er internettet også en god ressource. 4. En lille malingsskraber i lommen, en øloplukker eller et par nøgler er gode værktøjer til at ødelægge højreradikale klistermærker. 5. Klistermærker klistrer ikke så godt, når det regner.